Så er jeg på igen, så skal jeg bare lige finde mig selv. Sådan her. Og her. Så prøver vi igen. Ja, så prøver vi igen. Så skal vi se, om der er nogen, der kommer på. Ja, nu vil jeg noget med dig. Ja, det var noget, noget med dig. Camilla er med. Hej Camilla. Og hej Mette. Og Camilla, jeg sender dig lige et billede mere. Hvis jeg ikke når det i aften, så sender det lige i morgen. Jeg har et billede mere, jeg ikke fik med i forsendelsen. Og hej igen. Jo, han har det fint. Det er ikke noget farligt, men den her gang, der stod han faktisk og ramlede ind i en af mine reoler. Det plejer han ikke at gøre. Han prøver at lægge sig, nede ved mine fødder, når han får et anfald. Men den her gang, der nåede han ikke så langt. Så han stod faktisk og bankede hovedet lidt ind i et skab. Og som I lige kan fornemme, så er han lige her i billedet. Fordi lige nu, der er man lige lidt mor ops. Men derfor, så kan vi godt snakke videre. Eller snakke forfra. Jeg nåede at vise lidt dice, og jeg har slettet den video, jeg startede før, så derfor viser jeg den lige igen. Og det er ikke fordi, vi skal bruge en masse tid på det. Men igen, sidste gang, der brugte vi den her bil, som hed 1515. I kan se, at han står her og slikker mig løs på hånden. Og det er typisk noget, man gør, når man har haft et epileptisk anfald. Så er man sådan slikkeglad bagefter, og det er han lige nu. Så det får han lige lov til. Men bilen, den hedder 1515, vi brugte sidst. Så brugte vi brudeparret, som hedder 1491. Og så brugte jeg en is i strandsættet, som hed 1484. Og så brugte vi musene, som hedder 1437. Og lige hurtigt, det var det her kort. Nu skal vi på bryllupsrejse. Det skal vi i campingvognen. Det er denne her. Og den havde nummer 1531. Så skal jeg måske bruge 1484. Jeg skal måske bruge 1483. Det ved jeg ikke helt endnu. Men vi skal i hvert fald bruge musene. Men så var det også, jeg lige fortalte, at der var nogle julesæt. Der er også nogle sæt, jeg ikke har. Om jeg ikke vil udsætte liven? Ej, altså det her, det er normal adfærd. Nu skal han bare lige have lov til at hilse lidt på mig, og så skal han ned og spise videre, som han havde gang i. To julesæt. 1438 og 1439. Her der er pakker og ost og forskellige lampetyper og lidt grene, julegrene. Og her der er tøj. Så er der et køkkensæt. Det har jeg også. Det kan også godt være, at vi skal bruge det. Det hedder 1493. Hvis vores musemor, hun skal komme ud af campingvognen og har været i køkkenet. Så kommer vi til at lege, ikke i dag, men en af de næste gange, med denne her seng. Og sidste gang, der var jo et forslag om, at musemor, hun skulle ligge i sengen. Og at hun skulle have 10 børn. Så det må vi lige se, om vi hopper på, at vi skal have de her 10 børn i soveværelset. Det kan godt ske. Og så sidste gang viste jeg faktisk også, at jeg havde det her bogsæt, som hedder 1529, som jeg måske kommer til at bruge, når vi skal have soveværelset op. Også det finder vi ud af. Det bliver ikke i dag. Og min juleting bliver heller ikke i dag. Og bryllupstøjet skal vi heller ikke bruge. Men det kan jo altid være, at vi skal bruge noget af det. Altså nogle smådele i det. Men det, jeg tænker, vi skal først, er, at vi skal have lavet campingvognen. Og I kan også se, at han bliver ved med at slikke mig lidt her. Ja. Og jeg tænker bare, at vi laver et almindeligt basiskort. Og jeg har skåret en ramme. Og det er med Bartu Designs rammesæt, den med den bølgede kant. Det er den, der hedder 135014. Og jeg bruger kun bølgekanten. Så er du færdig, så vi kan sætte dig ned på gulvet? Ja,
skal ned på gulvet igen. Se, nu er halen glad, og vi reagerer nøjagtigt, som vi vil. Så nu går han ned, og så spiser han sit mad og drikker sit vand igen, og så er alt godt. Men det er bare lidt voldsomt, hvis han lige står et sted, hvor han kan banke hovedet ind i noget. Det synes jeg lige, at jeg vil redde ham fra. Det første, jeg tænker, vi skal, det er, at vi skal have skåret campingvognen, så vi kan finde ud af, hvad vi vil gerne have i baggrunden af vores kort. Jeg tænker, jeg vil lave det noget grønt og måske noget blåt. Så jeg skal egentlig først skære min campingvogn. Og der er det altid en god idé at have de her reference... referencebillederne. Ved I hvad, jeg tror faktisk lige, jeg skal prøve noget. Lige 2 sekunder, prøv lige at tage det her væk, fordi jeg har læst et eller andet sted, at hvis man får noget, der ligesom sådan flimmer og bliver uroligt, så kan det godt være, det er fordi, man har for meget, der er lyst på bordet. Så nu prøver vi at hoppe herned, så kan jeg lægge noget under, når jeg skal bruge det. Fordi jeg synes, min den hakker lidt i visningen. Det ved jeg ikke, om det gør hos jer. Sådan. Så skal vi lige se, og jeg skal lige tjekke, hvor mange vi er på. Jeg tror, vi er 20 på, hvis jeg kan læse spejlvendt. Man kan jo stadigvæk ikke se tælleren her. Det er faktisk lidt irriterende. Nå, vi skal lave en campingvogn. Og jeg tænker, at det bagerste af min campingvogn, det vil jeg bare gerne have hvidt. Så den skærer jeg simpelthen bare i en hvid deje her. Eller hvad hedder det? Undskyld. Noget hvidt karton, og jeg har ikke skåret noget på forhånd, siger jeg bare. Det blev bedre, det var godt. Jamen, jeg synes faktisk også, det bliver bedre hos mig. Det er jo hver gang, at de der udbydere, eller for den sags skyld Apple, de ændrer på noget, så kan det altså godt få indflydelse på, hvordan det kommer til at se ud. Så vi hopper bare ned i min bordflade. Et stykke basis campingvogn. Så har vi brugt den. Men vi skal faktisk bruge den lidt igen. Fordi hvis man gerne vil have farveforskelle på sin campingvogn, så skal man skære igen. Og det vil jeg gerne. Og jeg tænker, at min campingvogn, der skal vi have fat i et stykke lunakarton. Og denne her sidste gang var bilen jo blå. Og det synes jeg ikke, den skal. Så nu får kvinderne lov til at vinde i denne her. Så vi tager simpelthen det her, Luna. Hobby, designer, ark frem. Det, der hedder lyserøde hjerter. Den har nummer LUP 23-0103. Og det her, det er den her side med hjerter. Og sådan lidt splatter og alt muligt andet. Og heromme på den her side, der har vi sådan en totonet karton, hvor at der er lidt en lys base, og så er der lagt lidt... hvad skal man kalde det, stænk ovenpå i lyse farver. Det er faktisk den, jeg har brugt i barnets første bog, album, som jeg jo har lavet til min datter. Og er man nysgerrig på den, så kan jeg fortælle på lørdag i min egen gruppe, der frigiver jeg en video, på Facebook, hvor jeg frigiver en video, hvor jeg gennemgår hele albummet og fortæller en lille smule om, hvad jeg har brugt, og fortæller, hvor man kan finde vejledning til de enkelte sider. Jeg tænker, at da vi er i kærlighedsmode, så må vi faktisk godt få en campingvogn med lidt hjerter på. Så derfor så tager jeg lige og klipper et lille stykke her. Og så skal jeg have skåret et stykke campingvogn, den nederste del, ligesom vi har her. Så jeg lægger simpelthen denne her på, hvor jeg gerne vil have den. Og nu er jeg så heldig, at der faktisk er en lige streg her. Så jeg kan jo egentlig bruge den til at beslutte, hvor omkring jeg tænker, min campingvogn skal være. Og sidder lige og balancerer her, så jeg tænker, det godt kunne være her. Og som sædvanligt, så sætter jeg lige noget på. Og beklager, hvis jeg er lidt nede i billedet. Jeg har fået spændt min kameraarm lidt for højt op. Så derfor kan jeg ikke rigtig hive den lidt ud. Eller ikke for højt op. Det hedder for hårdt op, hedder det. Det vil sige, at jeg skal dreje på flere forskellige ting for at få den rykket længere ud. Så jeg prøver at kravle ind her. Håber jeg er okay med jer. Hvis jeg forsvinder lidt, så må I råbe op. Så. Nu har vi skåret
bunden her af campingvognen. Så hvis jeg vil have en anden farve op i toppen, så skal jeg jo skære den igen. Og det havde jeg umiddelbart ikke planer om. Men måske kunne det være meget fedt alligevel. Det finder vi ud af, at vi kan altid skære en del mere. Så skal jeg have min stribe på midten. Det vil jeg gerne have i sølv. Og jeg kunne ikke lige finde et helt pænt ark sølv. Jeg har de der Sizzix-blokke, men jeg kan ikke lige huske, hvor jeg har lagt den i sølvfarverne. Så derfor så bliver det altså lige sådan en Rema 1000, jeg kommer til at bruge her. Det tænker jeg, at det går nok. Så kører vi lige igennem og laver sådan en midte på vores campingvogn. Sådan her. Det er den, vi skal have til at sidde her. Nu begynder man ligesom at kan sådan få lidt, hvad hedder det, idé om, hvordan det kommer til at se ud. Så skal vi have lavet en dør og et vindue. Og da vi nu er i det lyserøde, så tænker jeg, at jeg vil gå herned i min gemmer, og så vil jeg finde nogle lyserøde rester. Og det er lidt hamper. Den er nok lige lidt for meget. Selvom jeg har en anden lyserød, som måske kunne bruges. Det er simpelthen bare nogle rester, som jeg kommer til at bruge til det her. Det er jo det gode, når man laver sådan nogle ting her. Det er simpelthen at få resterne i spil. Så tager jeg lige en lille skærmaskine, så jeg ikke hele tiden skal hoppe ud af billedet. Så nu har vi skåret de største ting her. Så kan vi godt klare det på en lille skæremaskine. Sådan der. Kan se, jeg skal passe på, at jeg ikke rykker for hurtigt, for så hakker den faktisk også lidt. Er I klar til at nyde? Tak for beskeden, Mette. Det er dejligt, at jeg lige får sådan en status på, at folk er med på en kigger. Har I planer om at få nyt det sidste gode vejr, der kommer her i weekenden? Se her. Nej, det var godt. Det har jeg nemlig. Jeg skal male, hvad hedder det, babystol. Det hedder det vel, en trip-trap-stol. Jeg har købt et par brugte trip-trap-stol, og dem skal jeg have malet. Nu er de blevet slebet. 25. Ja, min fin har det hund. Min hund har det fint. Han får så nogle anfald med jævne mellemrum, og fordi han er så lille, så er han ikke på noget penicillin, fordi det er svært at styre. Og det starter som regel med, at han ligger og sover, men nu står han faktisk og spist. Og så kom det lige pludselig. Og så løber han altid hen mod mig, hvis jeg er hjemme. Og det var jeg jo. Vi sidder jo oppe på kræerværelset. Det, der så faktisk skete, det var, at på vej hen til mig, der er ikke så meget plads. Det vil I kunne se en eller anden dag, hvor jeg laver en rundvisning af mit kræerværelse. Og der fik han anfaldet, og det betyder, at han sådan kramper lidt i forkroppen. Og så kan han pludselig gå. Så han lå og ligesom sådan bankede hovedet ind i en af mine reoler. Og det må man jo ikke, når man får epileptisk anfald. Så skal man sørge for, at de ikke kommer til skade på noget. Nu glemte jeg at sige, hvad jeg laver. Jeg tog markisen her og skar den i en rest af et eller andet, jeg ikke ved, hvad er. Men det er godt at have rester. Så vi skal have en markise på her. Sådan der, og vores dør, den har vi der. Så er der også nogle gardiner, de er her. Så vi kan skære nogle gardiner, og de skal jo ikke være det samme, så nu kan jeg jo lige se, hvad ellers har rester. Ej, den her var egentlig også fed til markise. Nå, vi skal finde nogle gardinrester, og her har jeg faktisk noget, som jeg egentlig synes er meget fedt. Vi skærer dem lige en enkelt gang, og igen, reste, reste, reste. Nej, og når han så har haft, og lige du skal male udhæng på garage og hoveddør, jamen det er simpelthen også noget med at bare lige udnytte de sidste sommeraftener, der kommer. Nej, og når han så har haft det her anfald, de varer en 2-3 minutter typisk,
så bliver han sådan en slikkeglad hund. Det er sådan meget typisk, at når de er på vej ud af det, så begynder de at slikke lidt, og når de er helt ude af det, det er i hvert fald det, jeg har læst mig til, så slikker de rigtig meget. Og så vil han, nu vil han være lidt træt, og jeg kan også høre, at han er gået over i sin kurv og har lagt sig ned. Og så om 20 minutters tid eller sådan noget, så er han helt på duberne igen, og så skal han have mere at spise og drikke, fordi så opdager han, at han stadigvæk er sulten. Så fik vi lavet nogle gardiner til siden med den. Så er der den her lille lem, som er hernede på campingvognen. Og på det her Camilla-karton, der er jo to sider. Nu har vi brugt hjerterne, så jeg tænker lige, at vi prøver at skære lemmen her. Den skærer vi lige med en anden, eller på den anden side, og så ser vi lige, hvordan det er, når jeg lægger den, når jeg kommer til at lægge den her ned. Sådan. Nu går vi jo så også bare og venter på, at det er jo ikke helt rigtigt, men at min datter nedkommer. Fordi vi holdt jo baby shower her i søndags, hvor hun fik sine gaver og blev overrasket og blev så glad, så det var rigtig dejligt. Og så har hun termin her den 22. Så jeg kan næsten ikke vente. Nå, se, nu er der en masse forskellige ting her. Det her, det er nogle håndtag, og det er den der lille split, der er her. Så har vi to runde cirkler, det tænker jeg er det store hjul og det lille hjul. Og her har vi så en kapsel til at sætte på hjulet. Og så har vi selve hængetøjet her. Skal til børnefødselsdag i morgen, ellers bare ren afslapning. Det er også simpelthen så fedt, når man kan få noget afslapningstid. Det har jeg jo hver gang, jeg sidder her faktisk. Så sidder jeg og hygger mig. Og så er Lasse næsten altid op hos mig, fordi han kan rigtig godt lide at være, hvor jeg er. Ja, det er mit første barnebarn. Altså, jeg er jo blevet skilt for en del år siden, og min eksmand har en datter, som er vokset op næsten sammen med mig. Og hun har to børn. Men det er sådan mere til de lidt større ting, at jeg ser dem. Det er ikke sådan almindelig sådan hverdagsting, vi egentlig mødes om. Men jeg ser dem dog, og har noget med dem at gøre. Så det her, det er mit rigtige. Det lyder forkert. Nu håber jeg ikke, at Annika, hun misforstår mig, når jeg siger det. Men det er min ældste datters første barn. Det er sådan, det hedder. Og så har jeg jo en lidt yngre datter også. Og så har jeg to papsønner. Søren, han har to sønner, som er nogle år yngre end mine piger. Ikke mange. Jonathan, han er et år yngre end den yngste af mine piger. De er faktisk, nu skal vi prøve at regne, de er 28, 25, 24 og 19, skal jeg lige tænke mig om. 19, tror jeg. Bliver 19. Eller bliver 24. Det er sådan, det er det, de bliver i år. Så, eller er det 20, Benjamin bliver? Nu bliver jeg faktisk i 20. Så det er sådan nogle trip-trap-træsko-børn, vi har fået. Men det er fantastisk. Men det bliver rigtig godt, det der med at få barnebarn. Det glæder jeg mig til. Og det vil jeg glæde mig til hver gang. Altså, min mor var dagplejemor i næsten 30 år. Så jeg er vokset op med børn i min hverdag. I al den tid, jeg boede hjemme. Se, det var det store hjul. Det lille hjul, det ser godt nok ud, som om det er en forkert størrelse. Så har vi også lige håndtagene her en anden størrelse. Fuld gangen med at få orden på dejs. Ej, hvor det lyder godt, Pia. Og der har sat dig på arbejde, for du synes, mit system er godt. Nå, på den her måde, ja. Altså, på dem her, der er nogen af dem, der vælger jeg, når det er Marianne Dejs, og bare bevare billedet. Men jeg har også enkelte, hvor jeg har skåret tingene, og det er blandt andet musene her. Det er, hvis jeg gerne vil vise nogle eksempler. Glæder dig til, hun føder? Ja, jeg glæder mig helt vildt.
til der er fødsel. Og jeg er sådan lidt i vildrede, fordi der er faktisk et arrangement i vores familie, der gør, nu skal jeg lige finde ud af de her. Det er den der lille en, der hører til der. Ah, nu blev jeg så klog. Den tror jeg faktisk, jeg smed ud lige før. Så skal vi skære en sølvting igen. Der er vi faktisk til et familiearrangement i den weekend, hun er sat til at nedkomme. Eller ikke den. I den weekend, hvor hun er sat til at nedkomme fredagen. Nu vrøvler jeg. Enten håber jeg, hun kommer i gang her torsdag fredag i næste uge. Eller så synes jeg, hun skal vente til mandag. Fordi ellers så er der altså lidt langt ind til sygehuset, siger jeg bare. Ja, det bliver spændende. Rigtig spændende. Det er altid en omvæltning jo, både for familien på den gode måde, men også for forældrene. De får meget mere at se til, end de egentlig tror. Og så tænker jeg lidt, hvorfor har jeg nu to cirkler? Det var fordi, jeg havde en for før, jeg ikke fjernede. Ha? Men det skal I nok komme til at høre mere om, fordi det kommer jeg helt sikkert til at dele mere på et eller andet plan. Fordi det vil være nogle af børnebørnsbillederne, jeg vil lave live på og så videre. Så det er jeg helt sikker på, at der kommer til at ske noget. Nu har jeg lavet de her ting, og jeg er stadigvæk lidt i tvivl om min campingvogn skal have noget farve op i toppen, og jeg tror måske, jeg vil give den noget sværte. Ja, det er stort at få børnebørn. Det er jeg ikke i tvivl om. Altså, jeg ved, min mor, hun har elskede det simpelthen. Altså, det er det fedeste. En ting var, at hun var glad for andres børn, men da hun så fik sine egne børnebørn, det var jo simpelthen en fest uden lige. Så det glæder jeg mig også til. Og jeg har heldigvis mange, muligheder endnu. Da jeg har flere børn, så er det godt. Det skal nok blive godt. Nå, jeg tænker lidt af... til den behøver jeg ikke bruge her. Kan I se igennem? Skal lige se, om I kan se den. Det kan I godt. Jeg skal bare op i billedet, så vi rykker lidt rundt. Jeg tænker faktisk at tage vinduesrammen her og sætte på noget, det hedder ikke acetat. Og det her, det er bare noget billig noget, jeg tror, jeg har klippet af noget. Jeg har også nogle hele fine ark. Man kan jo købe acetat i mange forskellige udgaver. Og tykkelser og med lidt farvenuance i og så videre. Men jeg har bare lige fundet en reste, fordi jeg synes, jeg skal have ruder, eller hvad det hedder, vinduer i min dør. Fint, se hvad jeg laver. Det er godt. Dejligt. Så det gør vi lige først. Vi skal lige montere noget rodeværk her. Sådan. Og det skal så lige have mulighed for at tørre. Så tænker jeg... Jeg tager lige noget herovre, fordi jeg har nogle små sorte dimser, som jeg er bange for bliver væk. Dem kan jeg ikke rigtig se, når jeg først begynder at rydde rundt i det her. Ups. Op med det, se. Det var her. Jamen, det hakker også lidt ind imellem hos mig, og det, jeg tror simpelthen, det er fordi, at der er efterhånden ret mange, der går live, og... Jeg synes også, at der er noget af det, jeg følger med i, der gik live her nogenlunde samtidig med mig og lavede noget online-salg. Og lige så snart der er nogen, der gør det, så er der altså bare mere pres på Facebook. Det bliver vi bare nødt til at anerkende. Og det er også derfor, vi rigtig gerne vil have, at I går ind og bliver medlemmer på vores YouTube-kanal. Og det har simpelthen noget at gøre med, at hvis man kan komme op på 1000 abonnenter, så... Så kan vi gå live fra mobiltelefoner. Lige nu kan vi kun gå live fra rigtige kameraer og webkameraer, hvis man har et rigtig godt webkamera. Hvis man har været over i min gruppe, den der hedder Susannes, og kigge på nogle af de aller første film, jeg laver, så vi kunne se, at skærmbilledet er meget firkantet, og det er meget grumset, sammenlignet med det, man kan se i dag. Og det er simpelthen fordi, at det er lavet med et webkamera. Så nu er jeg klippet lige så fint, og nu har jeg sat glas i min dør. Så klipper vi også lige den næste her. Og det kan være lidt svært for jer at se, men jeg klipper jo bare
lige så forsigtig her i yderkanten af min rammer. Og jeg kunne også have sat vellum på. Så har jeg jo fået den der mælkehvide ting, men jeg vil godt have rigtig glas i min campingvogn. Eller plexiglas, eller hvad det er, man putter i en campingvogn. Sådan der. Så mangler vi halvdelen. Vi skal nemlig også lige finde ud af, hvor vores mus skal være. Og jeg kunne godt lade vinduerne være åbne, så kunne musene have hængt ud af vinduerne, men de kan jo også være på indersiden. Så det finder vi lige ud af. Men først, så bygger vi det lige op, så det bliver lidt det her billedramme, noget vi gerne vil. Ligesom billedet angiver herover. Skal jeg lige ramme igen. Mit lys er heller ikke super godt. Det lander ned, så det laver lidt genskin her. Men jeg vil simpelthen putte gardiner i, som der er her på denne her. Så det får jeg lige sat i. Og der vil jeg bare putte lidt lim mere ud i kanten. Nu kunne jeg jo godt sværte og alt muligt andet smart her, men jeg vælger igen at tage den lidt nemme løsning. Det var i den ene side, så finder vi lige et gardin mere. Jeg skårede med vilje. Nok. Så putter vi lige på her. Sådan, og så skal den over i den anden side. Men når mit barnebarn er kommet, et af ud af flere, tænker jeg, at der kommer på sigt. Det plejer jo at være sådan, det foregår, at når der først begynder at ske noget, så sætter det gang i forskellige ting. Men så får jeg taget en masse billeder, og så kommer jeg til at lave layout og andet. Det skal nok blive sjovt. Vi kommer rigtig i børneverden her. Jeg skal også lave et lille album fra babyshoweren, har jeg lovet. Og jeg skal lave et album til en barnedåb. Sådan her. Nu skal jeg lige beslutte, om jeg vil have et sort håndtag. Eller jeg vil have et sølvhåndtag. Det har jeg også her et eller andet sted. Det ligger her. Ej, jeg vil have et sølvhåndtag. Så det skal jeg lige lime på, og der kigger jeg igen på referencebilledet. Så jeg har en idé om, hvor det er bedst placeret. Så skal jeg lige tage min pick-up tool. Den kan man nemlig også bruge til sådan noget her. Lige den dernede. Og så kom der sørme lige håndtag på vores fine dør. Og vi har plastik i. Så havde jeg denne her lille, tank til toilettet, tror jeg det er måske. Eller strøm, eller... Nu skal jeg passe på, at jeg ikke røber for meget, at jeg ikke er campist. Sådan der. Og så kan man bruge den her ende. Jeg ved ikke, om det er det, den er tiltænkt til, men man kan bruge den til at skubbe lidt, hvis tingene ikke er helt der, hvor man gerne vil have det. Jeg har simpelthen googlet, hvad man skal bruge den her spids til. Jeg har ikke rigtig fundet det. Og jeg ved, at Camilla har også prøvet at blive klog på, hvad bruger man den ende til, og vist heller ikke kommet til et resultat. Hvis de havde været smart at lave en lille ris i den spids, der var i enden, så kunne man bruge det til quilling, tror det hedder. Det er der, hvor man tager lange papirstykker og ruller og ruller og ruller. Så kan man holde sin quillingstrimmel, ved man puttede den op i en revne, men der er simpelthen ikke nogen revne i. Og så kunne man få den ned i revnen, og så kunne man begynde at rulle. Så helt hvad tanken er, det ved jeg desværre ikke, men jeg er super glad for mine to. Ligesom jeg er super glad for de små sakse, jeg fik købt, som også er Nelly Snellen. Eller to. Jeg har faktisk tre nu. Sidder lige og laver min jul her. Det her, det er sådan en rigtig hyggeting at sidde og samle sådan noget her, synes jeg. Der er nogen, der ikke bryder sig om det, men jeg kan rigtig godt lide det.
Så har vi de forskellige metaldele her. Sådan. Og vi havde vores gardin. Og så har jeg noget ekstra håndtag og sådan noget, som jeg ikke kommer til at bruge. Men jeg vil egentlig gerne give det her noget farve, så jeg går lige over og finder noget sværte. Og jeg tænker, at den her, der hedder Sponge Sugar, og så i Oxide. I har måske lagt mærke til, at det ikke altid, at jeg får brugt de der Oxide. Og det ikke er ond vilje, det er bare blevet vanen for mig at tage min ink. Men man kan jo også sagtens bruge Oxide, så det kommer vi til i dag. Sponge Sugar. Den har en meget, meget lys farve. Hvis man så vælger at sprøjte lidt vand på, så får man det der lidt lysere effekt. Det er jo det, Oxiden kan. Den kan lave sådan et sådan griset look, eller hvad man skal sige. Det er ikke sikkert, at det her det er synderligt meget farve, eller man kan se, at det er synderligt meget farve, men det kommer til at give en farve, sådan et farvespil, når vi kommer til at holde den op mod den anden lyserøde, som jeg har her. Og skal nok løfte det op, så I kan se farven bedre, når jeg lige har fået den på. Og jeg er altså ikke farveekspert, så afhængig af, hvad det er, jeg laver, så går jeg ikke super meget op i, om det sådan er fuldfarvet, eller det har sådan lidt nuanceforskel. Skal vi prøve at se, nu kan I godt se, at den har fået lidt farve. Og når vi så sætter den op mod denne her, så gør det faktisk et eller andet. Kan I se det? Frem for, at det bare er helt hvid. Den er lidt skarp i kanten, hvor den her bliver blødt lidt op. Jeg kan også vælge at give den lige lidt mere, hvis jeg synes, den ikke har fået nok. Så er den lige tørre et øjeblik, og så give den en tur mere. Så bliver den lidt mere sådan rig i farven. Men da det er Oxide, jeg har brugt, så får jeg det her kalkede look. Og lige nu er den fuldfarvet. Hvis jeg så gerne vil have den der Oxide-effekt, det der, at den oxiderer, så er det nu, jeg skal have noget vand i spil. Og det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Den typiske måde, jeg gør det på, det er ved en sprayflaske eller ved hjælp af en pensel. Og nu synes jeg, vi tager en pensel. Det jeg så vil gøre her, det er, at jeg vil gøre penslen våd. Det gør vi lige her i hånden. Så jeg fugter den lige godt. Så tager jeg lige og går herned, uden at drøbe det, jeg har i min hånd. Den skal lige være godt våd. Nu er den ved at have suget alt det, jeg havde i hånden. Og så gør jeg simpelthen sådan her. Så jeg laver nu nogle vandklatter. Nu skal I se her. Tænker godt, I kan se mine vandklatter. Ellers så kan jeg prøve herover, måske det kan være, det her lyser bedre. Ja, nu kan man se, der er vandklatter. Laver lige lidt flere. Sådan. Så begynder det nu at oxidere. Og det, den her gør, det er, at den flytter lidt på farven. Lidt ligesom det også ville gøre, hvis jeg brugte inken. Men inken, der udtynder den mere farven her, der flytter den lidt mere på farven. Og derfor så får vi ligesom de her våde dråber. I kender det nok, hvis man har siddet med et eller andet ugeblad eller andet, eller en bog, og man får dryppet noget vand, så får man den her effekt. Og nu kan I rigtig se, det begynder at komme. Og der er faktisk kun lidt fugt tilbage her på mit karton. Så er det tørret op. Så man får simpelthen sådan nogle oxideringspletter, hvor den tager farven, rykker det ud og skaber typisk sådan en lidt mørkere kant. Jeg skal lige lukke den der. Og nu var Lasse på spil igen. Han havde lige opdaget, at der var åben ind til kontoret. Og der vil jeg helst ikke have ham ind, når jeg sidder herinde. Nå, vi har fået det der til at oxidere. Nu limer vi så hele det her stykke på.
den her. På med den. Sådan her. Nu kan man rigtig fornemme de to toner, der er. Så skal vi have denne her. Den skal vi have her på tværs. Nu jeg har lavet mit vindue med glas i, så skal jeg lige være opmærksom på, at hvis jeg flytter det lige så langt ned, som der er på referencebilledet, så vil man kunne se metalkanten. Så når jeg sætter mit vindue på, så er jeg nødt til at rykke det lidt herop. Så det er bare lige sådan et lille ting, man skal være opmærksom på. Jeg kunne også have valgt, faktisk, det kunne vi egentlig også godt have gjort. Jeg kunne egentlig have skåret hul direkte ned her i basen, hvis jeg ville det. Men vi tager det på den her sådan håndmåde, og jeg rykker lige min liste så langt ned, jeg kan her. Sådan. Sådan. Se, nu begynder det at ligne noget. Så er det meningen, jeg skal have et vindue til at sidde her. Og jeg skal have en dør. Den kan godt sidde sådan her. Og vi skal have vores lem, den skal sidde hernede. Så skal man have det her, det er fodtrinet, eller jo, det hedder det vel. Det skal sættes på her. Så skal vi have vores, hvad er det, man kalder det? Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Det er jeg lige glemt, hvad man kalder det. Den skal sidde her med et hjul på. Anhængertrækket, det er jo det, det hedder sådan. Og så skal den egentlig have et hjul herop. Og denne her. Men jeg kan ikke putte vinduerne og døren på endnu, hvis vi på en eller anden måde skal have de her mus i spil. Og egentlig så burde jeg have sat håndtaget herover, selvom billedet viser, at håndtaget sidder her, fordi jeg egentlig tænkt mig, at den skulle åbne her. Men nu må den så åbne den anden vej, fordi jeg vil gerne have en mus på vej ud af min campingvogn. Og nu skal I se her. Musen er jo noget større end campingvognen, så vi skal lige se, hvordan det kommer til at se ud. Og de har ikke fået børn endnu, så vi kan ikke rigtig få børnene i spil. Men hvis jeg nu tager nogle mus, jeg har lavet i forvejen, og det var dem, jeg viste sidst, så kan det godt være, at det er nogle af dem, jeg bruger. Nu kan I se, I kan lige tage sådan en hel familie ud her. Hvis de skal have tøj på, så kan jeg ikke genbruge dem her, for jeg har ligesom limet dem sammen og givet dem både det ene og det andet. Men her kan I se nogle forskellige eksempler på mus, som jeg har lavet tidligere. Der er faktisk også en lille babs, men den skal vi ikke bruge i dag. Gud, jeg har et par enkle, hvor moren har fået en kjole på her. Skal I se. Sådan. Så det kan være, at det er hende, der skal være ude af campingvognen. Og der har simpelthen brugt julekjolen fra julesættet på den her mus. Hvis jeg altså skal genbruge den. Det ved jeg ikke endnu, for vi skal også have den over på det her kort. Men jeg vil lige prøve at få en fornemmelse af, hvor meget kan man egentlig se, hvis vi tager en mus og tager den op til her. Se, jeg skal ikke bruge meget mere end et hoved. Så der kan være et hoved inde i campingvognen. Det skal så enten kigge den ene vej eller den anden vej. Jeg kan også bøje den lidt, så kan jeg måske godt få både et hoved og et hånd. Men jeg kommer ikke til at ødelægge den her store mus for det. Så kan jeg nøjes med at skære et hoved, og så laver vi simpelthen det, vi gerne vil se inde i ruden, og klipper af, ligesom vi gjorde sidst. I forhold til døren, så vil jeg måske gerne have en, der er på vej ud. Og det kunne være, at den i bund og grund skulle komme sådan her ud af døren. Kunne den måske godt. Så man ser lidt indvendig og lidt udvendig, og øret, døren er jo åben, så derfor så gør det ikke noget, at øret fylder mere. Er I på? Fordi jeg er gået lidt i stå herovre hos mig selv. Ej, nu kører den igen. Og jeg kan også se, at den fungerer fint op i mit optag. Så jeg tror bare, det er iPad'en her, der er lidt bagud. Så nu har jeg sådan lidt en idé om, hvad det er, jeg gerne vil gøre med de her mus. Så skal vi finde ud af, om vi skal have noget af alt det her legetøj i spil.
vores strandlegetøj. Der er blandt andet et kamera og sådan lidt. Det kan godt være, at det er sådan noget, vi skal bruge. Men jeg skal have fundet min mus, fordi nu skal vi have skåret, så vi kan lave nogen, som kommer til at blive brugt her. Det kunne jo egentlig også godt være, faktisk, at I havde besøg af tante Oda. Eller bedsteveninden er kommet på visit her. Oh, og det er måske sådan en med noget tøj på. Det er ligesom, hvad man er til, hvordan man vil lege med de her. Men jeg tænker lige, vi skal have fundet, så vi kan få skåret nogle dele her. Og der er det igen det der med, at man skal lige finde ud af, hvad tingene hører til. Jeg skal have et hoved, der peger denne her vej i vinduet. Det er denne her. Så skal jeg have en krop herover. Det er den der. Så kan vi godt kigge lige frem. Det kan jeg egentlig godt lide. Vi skal ikke have en, der kigger modsat vej. Så væk med den. Musen, der står her, skal have en hale, for halen kan jo godt gå ud. Så er der lidt sådan en baby-ting her. Det skal vi ikke bruge. Hov, det var ikke baby-ting. Det var maven. Sådan. Så er der ører. Dem skal vi bruge. Og så skulle vi måske bruge nogle hænder. Og jeg skal lige se. Jeg tænker, at det er de her. Eller de her. Det er dem, hvor der er fingre på, jeg gerne vil bruge. Så dem lægger vi lige hen også. Næsen, den var der. Fødderne skal vi også bruge. I hvert fald en af. Og så skal jeg måske bruge noget af det her øre. Det er jeg lige i tvivl om. Sådan der. Ej, nu flyttede jeg mig selv her. Ej, det bliver ved med. Lige fjerne den her, så jeg kan se. 26, der kigger med. Dejlig, dejlig. Er der stadigvæk det, eller er vi kommet højere op? Ah, en siger 23, men det er også fint. Vi skal også have noget konkurrence. Vi gør lige som vi plejer. Men jeg tænker, vi lige skal have skåret noget museværk her. Så jeg tager lige min skæremaskine. Og så ved jeg godt, sidste gang, der lavede vi jo musene meget, meget mørke. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at de blev lidt lysere. Men det skal de måske ikke. Nej, det skal de ikke. Jeg bliver nødt til at lave dem mørke. De skal passe til familien fra sidst. Så nogle mørke mus. Jeg klipper lige det her karton ned, så det kan gå i min skærmaskine. Jeg skal bruge to hoveder. Jeg skal bruge en krop. Det her det er en mave. Så skal jeg bruge noget hale og noget arme. Sådan der. Fødderne og halen. Tror jeg egentlig, jeg vil have i samme farve. Så vi prøver lige at se, om vi kan rykke lidt rundt på hele den her pakke. Det kunne godt være, at jeg kunne få det hele til at være der på en gang. Det her noget hale. Så skal vi lige finde ud af, hvordan vi får fødderne med her. Sådan. Det er også sådan lidt hyggeligt, synes jeg, når man skal skære sådan noget. Det er sådan et puslespil her med at få det hele til at være der på en gang, hvis man kan. Søren, du skal lige holde lidt øje med ham, fordi ja, kort tid efter du gik, jeg var lige startet live, der fik han et anfald. Så skærer vi lige alle de dele her. Sådan. Og så burde vi have til, at vi kan i hvert fald få kigget lidt på noget af det her. Så nogle haler. Nogle fødder. Nogle arme. Noget krop. Hoved. Og hænder. Sådan. Så til den der krop, så har de jo et lyser stykke. Og der kan jeg ikke huske. Jo, der brugte jeg. Det gjorde jeg faktisk. Jeg brugte sådan en brun en, så den bruger vi også her. Det kan godt være, at jeg ser lidt uden for billedet, men jeg putter simpelthen bare dem her på.
Nå, er der nogen, der stikker af? Jamen, sådan er det. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Så skal vi have noget i ørerne. Og der har jeg en lyserød. Rykker lige her. Og så får vi lige skåret ører og næse. Og næser skal jeg bruge to af. Så jeg bliver nødt til at køre min øre igennem to gange for at få to næser. Sådan. Og en næse. Og en mave. Og nogle ører. Og så skærer vi lige sættet her igen, hvor vi kan lave en yderligere næse. Sådan. Inden jeg begynder at give far og mor, hvem det er, der må stå i døren. Hvad hedder det, eller samler den for meget, så skal jeg lige være opmærksom på, hvis den skal have noget tøj på, at jeg får gjort det. Og hvis det er far, så skal han måske bare have badebukser på. Hvis det er mor, skal hun måske have en badedragt på. Det er jeg ikke helt taget stilling til endnu. Men nu har vi i hvert fald lavet det, og i vinduet, der skulle vi have den her, der ligesom var på siden. Og vi kan altid beslutte, om det er mor eller far. Sådan der. Men først så begynder vi lige at gøre den til en mus. Med en næse. Og så var der det her sjove, som vi også rodede med sidste gang. Hvad må det er for nogle ører, vi skal sætte på. Men denne her tror jeg egentlig passede meget godt. Den skal bare vende rigtig vej. Og det er det, der er så svært at finde ud af, hvad den rigtige vej er. Åh, er det godt. Jeg tror, jeg tager de her store. Dem kan jeg bedre finde ud af. Sådan der vil jeg lave den. Så jeg putter lige noget lim her på bagsiden. Og så kan det godt være, at jeg skærer det meste af øret af bagefter igen. Det finder vi ud af, når jeg sætter det på. Sådan. Så skal der også være et øre bagved. Og det var det, der gik galt sidste gang, og det gjorde jeg også igen. De der små, de skal være grå. Så dem skal jeg lige have fundet igen. Og så skal vi have skåret dem grå. Der er en her. Og jeg kan aldrig helt regne ud, hvad det er for en vej, jeg skal have, før jeg har skåret dem. Så vi finder lige en mere et eller andet sted. Eller ligger den på bordet? Den er blevet væk. Det er altså nogle gange lidt svært. Nej, den er der. Den dukker lige op, når man roder ned i sådan en her og finder de her dele. Jeg skal lige have lidt mere gråt. Den var her. Så skærer vi lige den. Og så tænker jeg, at når jeg lige har lavet dem her, så tager vi en konkurrence. Og konkurrencen, den skal indeholde, jeg tænker lige. Jeg synes, det skal være noget blomster. Der skal noget blomster her på vores konkurrence, og jeg tænker egentlig godt, jeg kan sætte den i gang. Og jeg sætter den lige i gang med, at jeg lige sætter de første. Så lige vente med at være for hurtig. Jeg skal bare lige finde dem herinde. Du, der. Nej. Jeg tror altid, jeg finder det. Der. Så har jeg fundet noget. Så. Noget blomsterværk her. Hvordan kan jeg styre alle de forskellige dice fra mange sæt? Altså hold dem adskilt, det prøver jeg at gøre hernede på bordet, hvis det er det, du mener. Og ellers så, hvis det stod til mig, kunne jeg faktisk godt finde på at blande dem i én pulje, men jeg ved jo, at I vil spørge mig, hvor hører tingene til, og så bliver jeg jo nødt til at have lidt styr på, hvor de hører til. Og det der med, hvilke dele, der passer hvor, det er simpelthen en øvelsesting. Man må bare kaste sig ud i det, og
finde ud af, hvad er det, der egentlig passer sammen med hvad. Super. Se, jeg tror, det bliver den her. Sagde jeg, og så tog jeg den anden. Haha. Men vi laver lige sådan nogle dobbeltører her. Kan I se det? Der brugte jeg så et stort øre, som er lyserød, og det lille bliver gråt. Og hvis jeg havde sværtet det lidt, så kunne det være, det var lidt tydeligt at se. Men jeg tænker godt, I kan se det. Lækkert, lækkert, lækkert med nogle blomster. Dejligt, dejligt. Det der så er, at sidste gang, der puttede jeg jo de der øjne på, der ligesom poppede ud. Det kan jeg jo ikke rigtig gøre, hvis hun skal sidde herinde bagved. Eller han skal sidde herinde. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvem det er, jeg gerne vil have, der står i min dør. For det kunne jo godt være det her, men det, jeg synes også næsten, at når de er på bryllupsrejse, så skal vi næsten have noget af det her med i spil. Så skal vi ikke have puttet en... Hvor er den sjov, den der. Skal vi ikke næsten have vist, at det er mor, der går ud her, og så er det far, der sidder herinde. Så vi skal lige lade være med at putte læbestift på den her, når det nu er blevet en far. Men jeg havde jo nogle øjne sidst, og det gør, at jeg bliver nødt til at gøre noget i forhold til at lave nogle øjne denne her gang, der kan minde lidt om det. Så jeg tager min lysebrune. Er I færdige med at lave blomster? Har vi været hele vejen? Og Gitte, hun har skrevet blomster, det er også helt fint. Sidste gang, der brugte jeg jo de der øjne, der var lidt råhvide, så derfor så kommer jeg til at bruge denne her lidt hudfarvede øjeting, som jeg havde sidst. Eller skal jeg? Nej, jeg bliver nok nødt til at tage den her, fordi hvis vi sætter rigtige øjne på den der. Jeg tager lige et stykke hvidt her, og så tager jeg lige, jeg har sådan en oxide lige ved siden af mig her, som er, den hedder Pumi Stone. Så tager jeg lige og giver det her lille øje, jeg lige har lavet. Og det er simpelthen bare sådan et huløje, som man laver med hul til papir. Til et A4-ark. Vi sætter lige det her øje på. Jeg skal også huske, at de godt måtte få lidt kinderødt på. Men først så laver vi lige øjet. Sådan der. Og nu håber jeg da ikke, at jeg vendte den modsatte vej. Det gjorde måske nok. Vi laver lige lidt gråt på den her side, hvis jeg fik vendt den. For det tror jeg næsten, jeg gjorde. Så skal der være en sort pupil, og den tegner jeg simpelthen bare med en tus. Og på min oprindelige mus, der er pupilen, den er rund. Så jeg tegner simpelthen en rund cirkel her. Beklager, hvis jeg er for meget ude af billedet. Men jeg tegner simpelthen bare sådan her en rund cirkel. Så nu har vi faktisk lavet, så vi kan have en til at sidde og kigge her på en eller anden måde. Vi kan lige putte næsen her ind i gardinet. Så det, man kan ikke rigtig se ørerne. Men det går nok. Jeg skal næsen lidt højere op. Sådan, så kan vi se lidt øre. Haha, det gælder om at snyde. Nå, skal vi se, hvem den første vinder i dag bliver? Kan jeg lige få et hvem kigger med status, eller ikke hvem kigger med, hvor mange kigger med status? Hvor er vi henne? Er vi blevet affolket, eller er der kommet flere på? Og så plejer jeg jo også at ligge her på, at vi har en konkurrence i gang, men det glemte jeg. Så det bliver i runde 2. Der er 22. Tak for status. I dag tænker jeg, at... Jeg skal lige se, klokken er. Jeg tænker, vi laver et gavekort på 125. Så jeg skriver KR 125. Og vi har i dag den 14. Så det er nemlig nemmere for Karsten, når jeg lige skriver sådan her. Og så finder jeg nu en vinder af dem, der har skrevet eller
tegnede blomster. Ej, hvor det er fantastisk, når der er sådan der blomster på her. Ding! Den første vinder i dag bliver Pia Brock Høst. Pia, er det ikke Brock, eller, eller hedder det Borg? B-O-R-C-H, det skal ikke lyde forkert, Brock. Borg, måske. Høst. Tillykke til dig, Pia. Nu vil jeg vende mit skilt og sige, at du skal skrive til Karsten. Jeg sidder bare lige og kigger bagud. På Luna Hobby. Hvad er det, den hedder? Den hedder Info. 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 Det var da irriterende, jeg har fået forlagt den. Da, da, da. Nå, jeg tænker måske, at I godt kan huske, hvad det er, I skal skrive. Info@lunahobby.dk mener jeg, det er. Og så hvis der er nogen, der har helt styr på det, så må de gerne rette mig, fordi jeg kan simpelthen ikke se, hvor mit gavekort er blevet af. Og der står det nemlig på. Men det kan være, at jeg har fået det gemt. Og så må du gerne skrive, at du har vundet 125 kroner i dag, og jeg skal nok give Karsten besked. Han skal så også vide, om du handler online under æsken. Æsken? Står der? Hvilken æske? Nå, nej, det er det lille. Det er det lille. Nu var jeg med, hvad det var for en æske. Det er det helt store skilt, jeg har. Det er også derfor, det burde ikke være blevet væk. Og så skal du lige skrive, om du vil handle online, eller du vil handle, hvad hedder det, fysisk i butikken. Ligger den ikke? Nu skal jeg lige se, jeg skal være med her det rigtige sted, for ellers kan jeg ikke se. info@lunahobby.dk. Tusind tak, Jette. Under min magnetæske? Nej, det var ikke under magnetæsken, den lå. Jeg klipper lige øret af her, og så giver den lige en lille limklat herinde i kanten. Så vi er lige sikre på, at den hæfter herude. Nu kan jeg så lige prøve at tage en krop, om jeg synes, der skal noget krop indenunder. Det kunne godt være, at jeg synes det, så jeg venter lige lidt med at sætte den i, fordi den lukker ligesom sådan til på en eller anden måde, hvis jeg sætter lidt krop. Men denne her krop skal vi bruge til vores mus herover, og den kan vi ikke lave færdig, fordi vi skal lige beslutte, om det var en dame med badedragt. Og det tror jeg faktisk, jeg besluttede med mig selv, at det var det. Vi laver lige en næse her, for det kan vi godt. Så skal vi også have lavet indholdet i ørerne. Det skal være de her. Så jeg sætter lige noget lim her på kanten. Sådan. Og sætter den her ind. Jeg skal også lige her op i spidsen. Det er nogle gange det der med lige, hvor skal vi sætte limen. Så jeg vender den lige om, og så gør jeg det tilsvarende her. Sådan. Så tager vi øret og vender den anden vej. Og det er jo sådan noget hyggeligt fidle noget her. Men jeg synes, det er meget hyggeligt. Sådan. Så mangler hun øjne, noget krop, nogle arme af en eller anden udgave. Vi skal have en hale på, og vi skal have nogle fødder. Der var en her, og der var en her. Så manglede vi også lige noget, den ligger her. Vi skal også have noget krop på, hvis det er synligt. Nu fjerner vi lige de her ukurante udgaver, jeg har liggende, dem vi ikke skal bruge, som egentlig bare var vores lille, sådan, vi prøver os lige frem og ser, hvordan det ser ud. Så skal jeg have min, hvad hedder det, patienne på. Og skal jeg den her op igen, så vi har den øverst. Og der ligger jeg simpelthen bare en lille limklat her. Sådan. Og så tager jeg min patienne. Og bliver lige nødt til at holde den her over, for jeg bliver faktisk lige nødt til at tjekke, at den kan være der.
Eller så må jeg lige trimme lidt af den, fordi ellers så kan jeg ikke se min mus. Så vi lader den lige være der. Så går vi lige herned og tager noget af alt det her. At vi er en tur på stranden ting. Vi skal have noget, enten noget bikini eller noget badedragt på lillemor her. Nu rykker vi det her over til campingvognen. Det kan jeg faktisk godt putte i en pose, jeg havde fundet frem her. Så bliver de dele ikke rodet sammen med noget af det, vi nu tager frem. Og ellers så kan man altså sagtens bare have det liggende nede i en æske løs. Bare man gemmer de der billedsider, så man ligesom kan genfinde delene igen. Nu tager vi lige og hælder det her ud. Der er et håndklæde. Der er en bikini. Der er... Hvad er det her? Det er kameraet. Det tænker jeg, vi skal have brug. Så er der til noget snorkel. Det her, det er en solhat. Det skal hun måske også have på. En badedragt. Det kommer an på, om hun skal have bikini på. Denne her lille dims. Det er farverne på baderingen. Der er en mere. Det er simpelthen, at vi laver baderingen i rød, og så skærer man dem her i hvid, hvis man skal have en badering, som der er her. Det ved jeg endnu ikke, om jeg skal have en badering på. Her har vi en anden hat. Det er simpelthen bagstykket her til den hat herover, tror jeg. Jeg ved ikke. Og hvad er det her? Det er de blå badebukser, de er lidt større. Så har vi nogle dykkerbriller. Og et skørt på badedragten, hvis det er den, hun skal have på. Og så skal vi jo egentlig bare finde ud af, hvordan hendes tøj skal se ud. Og nu er vi sådan meget over i det lyserøde, og det kan være, at det måske bliver for meget. Hvis vi bliver det lyserøde, så skulle hun egentlig ikke have noget... Skal vi ikke tage noget gult eller sådan noget? Har jeg ikke et eller andet? Jo, nu skal vi se her. Det her det er jo også Bartus karton. Det er den lidt gamle udgave. Så det er måske den, vi skal bruge til badedragt. Eller også så kan vi bruge den til parasol, hvis vi skal have en parasol på. Kigger lige, hvad jeg har ellers her af lidt gule rester. Og det er jo bare med at bruge nu. Brug, hvad I har. Kig på de kartonstykker, I har, og så brug dem. Ej, den her er også meget fed. Det er sådan lidt gult og blåt. Og... Skulle vi ikke prøve at lave sådan en badedragt her? Se om den kan være der. Det kan den godt. Vi prøver lige at lave den her til en badedragt. Vi kan altid fortryde. Eller ikke en badedragt, en bikini hedder det. Sådan. Så ser vi lige, hvad vi får ud af det. Og imens jeg sidder her og leger, så løber mine øjne rundt for at kigge efter den der Luna Hobby ting, jeg plejer at have. Ej, den synes jeg altså blev meget fed. Den her badedragt. Vupti, vupti. Og igen, det er bare en rest. Så har vi et stykke badedragt her. Det kan vi godt give hende på. Så vi starter med at måske igen kigge over på referencebilledet, hvis man er usikker. Men jeg tænker, at da det er en mus, så synes jeg altså, at den skal have den her lidt lyse mave. Det ved jeg godt, hun ikke har her, men det får min. Sådan. Og så skal vi have nogle trusser på. Dem sætter vi her. Sådan. Ret dem ind til højre her. Så de sidder rigtigt. Jeg håber, jeres visning er fin. Ja. Det lille pus, tror jeg, har det fint. Han er gået ned under med sin far. Så jeg tænker, at alt er godt. Det var kun de der 2-3 minutter, og så er det det. Så kan han nogle gange risikere at få lidt ligesom et efterskæl.
Det er lige før, jeg synes, det måske ser forkert ud, at den har den der mave-ting. Skal vi se, om vi kan nå at pille den af? Se, nu fik jeg lavet sådan en rivning i kartonet her, så jeg bliver lige nødt til at lave en ny mave. Hun kan ikke være lysebrun på maven, det dur ikke. Så vi tager lige igen, skal jeg lige finde den rigtige, den var her. Og så skærer vi lynhurtigt et nyt mavestykke. Altså jeg havde en tanke, den tanke den virkede ikke. Det passede ikke, når jeg satte det sammen, så det simpelthen forkert ud, at der var den lyse mave på hende. Og den har hun jo faktisk heller ikke herovre. Så, et nyt stykke mave. Og så prøver vi lige at putte trusserne på en ny mave i stedet for. På med dem. Sådan der. Og så skulle vi have bikini-delen på. Sådan her. På med den. Og så skal vi have hendes hoved. Og hun kommer til at stå og kigge lidt skråt her. Nej, hun skal kigge den vej. Så vi tipper hovedet lidt i det, jeg limer det på. Putter lige lidt lim her nedunder. Så er det nemmest at få det ramt der, hvor jeg gerne vil have det. Så skulle hun have nogle... Hun skulle have nogle hænder, og hun skulle have nogle fødder. Jeg starter lige med fødderne, fordi jeg er lidt usikker på, hvor hænderne skal sidde. Og måske skal hun kun have den ene hånd på. Hun skal faktisk også kun have den ene fod på, når jeg nu tænker mig om. Så jeg fjerner lige limklatten herover. Hun skal også have nogle øjne, og dem har jeg liggende fremme her fra sidst. Dem skal vi også huske at have på. Og det bliver de her rasleøjne, fordi dem kan jeg rigtig godt lide kommer på, der hvor det er muligt at få dem sat på. Og som sagt, dem jeg har her, de er lidt misfarvet, for jeg tror lige, at dem jeg bruger her i den her omgang, det er nogen nede fra vores genbrugsbutik. Men dem har Karsten også i forskellige udgaver. Og i min verden, hvis man laver alle de her dyr, fra Marianne dig, og for den sags skyld andre dyr, så bliver man bare nødt til at have sådan nogle øjne her. Det er simpelthen det, der er med til at give dem noget ekstra liv. Sådan. Jo. Det, der er så lidt ulempen her, når jeg får puttet for meget lim, det er, at de karter lidt rundt i hovedet. Sådan. Trykker dem lige godt på plads. Jeg har lige fået lidt ekstra meget lim, så den karter lige lidt rundt her. Og det gør den anden også. Sådan. Nu tror jeg, de er ved at være der. Så. Så var det jo, at hun ligesom skulle sådan komme ud af døren her. Og hovedet skal vi have helt ude. Jeg skal lige have en lille limtråd væk, der sidder der. Sådan, og det jeg tænker måske, hun skal have en sløjfe eller noget i håret. Så kan hun jo godt stå her og vinke. Så vi giver hende lige en arm. Så kan hun også godt have en arm på den anden side, som er synlig. Så vi sætter lige en arm mere på. Sådan her. Og så behøver hun jo ikke at have den fod, der er indvendig i vognen, fordi den ser vi ikke. Men hun skal hænge her, se, vi kunne faktisk også lige måske løfte snuden lidt, hvis den ikke helt sidder fast. Det gør den ikke. Så hun egentlig sådan lidt her stikker hovedet ud. Det tror jeg egentlig, hun skal. Og så finder vi lige ud af, at hun skal have en eller anden... En eller anden klat
eller noget, en blomst eller et eller andet op i håret der. Det finder vi lige ud af. Vi skal lige have en lille hånd sat på her. Får lige en lille klat. Sådan. Håber, det var der, den skulle være. Bare for at have en lille smule samling på den, så limer jeg den lige nogle enkelte steder. Holder den lige sammen. Sådan. Så har jeg styr på min dør, og så kan jeg nu placere den hernede. Jeg skal lige sikre mig, at jeg ikke er ude af billedet. Vi rykker lige lidt op. Døren, den skulle jo være herovre. Så nu kan jeg godt sætte min dør på. Og så skulle jeg bare lige have en idé om, hvor meget af musen, jeg kan putte lim på. Jeg kan i hvert fald godt putte her. Og døren skal have lim på. Sådan. Så skal hun sidde lige her. Det her. Nu var det, at jeg godt kunne tænke mig, at der var en lille smule krop hernede i det her vindue. Og jeg har ikke skåret flere kroppe, men jeg har stadigvæk hænder og alt muligt andet. Så nu prøver jeg lige at se, om der ikke er en del, der kan give sådan lidt fornemmelse af, at der er lidt fylde heromme bagved. Og nogle gange så er det bare noget, man har inde i hovedet. Jeg har forresten den her krop fra før. Det var jo kun på den ene del, der var kun på bagsiden, der er lim. Så jeg sætter lige et stykke krop her, som bliver lidt synlig hernede i kanterne. Jeg håber, I kan se. Og det gør, at den lige får sådan lidt bredere look. Så klipper vi lige den af igen. Og så er vi faktisk klar til, at vi også kan placere vores vindue her på campingvognen. Nu er det sådan, at min markise, den er kommet lidt højt op. Jeg kan godt rykke mit vindue et lille smule ned, men jeg skal passe på, at jeg ikke får sølvkanten til at være. Men så gør jeg et lille optisk bidrag, eller hvad man kalder det. Jeg tager lige herover, og så runder jeg lige hjørnet. Sådan. Velbekomme med det. Så runder jeg også lige herover. Så den har fået en lille smule runding mere på, og det gør, at jeg sagtens kan få det her sat på nu. Så putter vi lige lim på alle de dele, jeg kan. Så vi er sikre på, at den kommer til at sidde fast. Og så placerer jeg simpelthen vinduet her. Sådan. Holder lige, så det hæfter, fordi der er jo lidt plastik indenunder her. Vi sætter lige vores lille strømlem, eller hvad man kalder den her. Den sætter vi også lige herned. Så sætter vi hjulet på. Så lige se, hvor langt man tænker, at det skal sidde. Det er sådan cirka der. Så havde vi vores lille fodpanel her. Og ja, det ser ud som om, at de sidder indenunder, så det prøver vi også lige at se, om vi kan få lige så stille sat på her. Sådan der. Lige ryk den lidt på plads. Der og der. Lige lidt højere op, tror jeg. Så den har noget at hæfte i. Sådan. Og så var der det her, der skal sidde herude på siden, hvor der også skulle et hjul på. Så hvis vi lige starter med at sætte hjulet på. Det gør simpelthen, at jeg kan få, og egentlig sat midten i hjulet lidt skævt, men det siger vi ikke til nogen. Den skulle faktisk også have en halemusen. Men jeg skal have hjulene til ligesom at balancere, så min campingvogn ikke bliver skæv. Og der tager jeg lige et stykke papir, jeg ved der lige. Og ligger her, og så kan jeg lige få den sådan fundet ud af, hvor er den ikke skæv. Så hvor er det cirka, jeg skal have den her til at sidde. Vi putter lige en klat lim der. Og så rykker vi den her ind bagved. Det
Det kunne jeg ikke. Det bliver med klør 5. Så skal vi lige have hjulet herned. Sådan. Lige få den til at give slip. Nu hænger den lige fast her på mit underlag. Den skal lige slippe. Sådan. Så skulle vi lige have sat halen på, fordi det havde jeg ikke fået gjort. Men så er det godt, at der altid er plads til at stikke sådan noget lidt ind bagved, hvis man limer ligesom mig. Så vi skal lige have en hale. Så har vi snakket om, at hun skulle have en hat på. Men måske skal hun bare have noget blomst i håret. Hun er sådan en sommerpige. Så hun skal have et eller andet blomstervær i håret, og der havde vi jo noget blomster, i hvert fald i brudeparret her. Så jeg finder lige den med blomsterne på. Den er her. Så jeg får den ud. Sådan. Og så skærer jeg lige nogle blomster. Og det kunne jo godt være over i noget gult. Vi prøver lige at lave et par gule blomster. Simpelthen fordi der er noget gult i hendes badedragt, som var en bikini. Sådan her. Og så kan hun simpelthen få en blomst sat herop. Det er sådan meget moderne at sætte noget blomst på, når det er sol og sommer. Så skal vi have en eller anden farveting oveni, og da der er noget lilla hernede, så tænker jeg, at jeg tager de her Pink Fresh i en lilla farve, som hedder lavender, altså lavenden. Og så sætter vi lige en lilla dut op i hendes blomst. Sådan der. Det var da ikke så dårligt. Hvis man nu synes, at campingvognen skulle noget mere, og det synes jeg måske lige, vi skal prøve, så hopper jeg lige et skridt tilbage. For vi havde jo den her bil. Og den her bil, den havde faktisk to gitter. Den havde et kølergitter, og så havde den et, bagpå gitter. Og der tænkte jeg, at man godt kunne bruge en af dem her. Og så lave en, tagbagagebær. På campingvognen. Ikke fordi, at jeg har egentlig planlagt jo, at det skulle være et ganske almindeligt kort. Men hvis jeg nu havde lavet det som et kvadratisk kort, så kunne der faktisk stå noget kuffert eller noget ovenpå. Men vi skærer lige. Jeg tror faktisk, jeg skærer dem begge to bare for det. Og så ser vi lige, om vi kan bruge dem. Fordi man må jo igen godt manipulere med det her. Og vi skal nok også lige have lidt mere på, og vi skal i hvert fald også lave kameraet, så jeg tænker, at vi kører lige 20-30 minutter endnu måske. Og vi skal også lige nå en konkurrence mere. Det håber jeg på, at I friske hjerter er tilbage. Så kan man sætte sådan en tagbagage ting på, eller man kan tage den helt store her. Den skal så vende den anden vej, tænker jeg, så skal den sidde sådan. Og så det, man så, jeg tænker, man kan, det er, at man kan tage en saks, og så kan man klippe lige over her. Og lige over her. Så tænker jeg godt, at det her kan være toppen på campingvognen. Jeg kan bare skubbe den helt ned til min patiente ting. Vil det ikke være fint at få den på? Den her synes jeg næsten bliver for lille. Men vi skal lige se, om det kan være på kortet. Nu vil jeg lige tage min baggrund. Fordi vi skal lige give baggrunden lidt farve, så den ikke bliver sådan helt færskidte.
Nu sidste gang lavede vi et kvadratisk kort. Og det kunne jeg jo egentlig nok godt have gjort, faktisk. Men jeg tror egentlig, jeg holder fast i, at jeg vil være på denne her. Så kan den godt lige være der, tænker jeg. Det får vi den til at være. Men jeg skal have lidt farve på baggrunden, og jeg tænker, vi skal have noget grønt i bunden, og vi skal have noget blåt i toppen. Så, ind og finde nogle farver. Og noget grønt, det er typisk noget græsgrøn. Og noget blåt for mig er typisk den her, der hedder Tumble Glass. Og vi laver det på den lidt hurtige måde, så jeg tager simpelthen bare en børste her, og så giver jeg den noget farve hernede. Og det gør ikke noget, det ikke bliver sådan helt rustikt og ens farvet. Det synes jeg faktisk er okay, det ikke gør det. Så kan jeg lige tage campingvognen og vurdere, om det er højt nok. Det synes jeg egentlig, det er. Så gør vi det samme med den blå. Jeg behøver jo ikke at putte fuld farve på denne her. Så det eneste, jeg faktisk vil gøre, det er, at jeg vil køre herud i kanten. Hele vejen rundt. Og lægge min farve på. Og så vil jeg, når jeg har været hele vejen rundt, så vil jeg lige tage en... Sådan er jeg løfter min campingvogn op igen for at se, om jeg har ramt nok ind, eller der er lige nogle steder, jeg skal rette lidt med farven. Ingen grund til, at jeg bruger tid på at farve hele det her ark, når jeg ikke har noget, der kommer til at skinne igennem. I må gerne gøre det nemt for os selv. Og igen her, så gør det ikke noget, at det ikke bliver helt jævnt farvet, fordi det jo er græs og himmel. Og det er jo ikke bare sådan nogle helt ens farver, som det ender ud med. Lige hold det stille, så den zoomer ind. Sådan. Nogle gange tror jeg, kommer til at bevæge, eller lave for hurtige bevægelser. Jeg tror også, det er derfor, den nogle gange hopper lidt i farven. Og det beklager jeg. Så kan vi lige tjekke, hvordan den her kommer til at passe. Vi skal korte lidt af et øre. Og hvis vi rykker den her en lille smule ned måske. Hvis vi er lidt fræk, og det er vi, så klipper jeg lige lidt spids af her. Det er der ikke nogen, der ser, når vi sætter vores bagage eller tagbagagebær på. Nu limer jeg lige den her på. Og skal lige se, hvad det var for et øre, der ikke blev fuldt limet. Sådan. Så sætter vi simpelthen denne her på. Sådan. Og jeg sætter den helt ned i kanten. Og trækker den også lidt her ud til siden. Simpelthen for at få udnyttet mest muligt. Den er ikke helt ude i kanten, men næsten. Sådan. Og så tænker jeg lige, at vi tager den her tagbagagebær og sætter på vores campingvogn. Så dem, der ikke har set den her live, de kan så undre sig over, hvad er det, Susanne har fundet på. Hvad har hun nu sat på her? Og fordi jeg klippede lidt af den, så kan jeg, altså lidt af campingvognen, så kan vi lige få den ind i billedet sådan her. Sådan. Det er da egentlig fint. Men jeg synes også, at vi skal have lidt andet her. Nu fjerner vi lige de dele her, vi ikke skal bruge. Badetøj, de hører til her. Og det her skal vi lige have væk. Sådan. Vi skal have lavet kamera. Og hernede har jeg jo farvereferencerne, så i princippet kan jeg jo bare vælge de nuancer, der er hernede. Men jeg tænker, at mit kamera det skal have noget sort. Så først så kører vi den lige igennem i en sort udgave.
Og så skal vi bruge en lysegrå, så det ikke ligner mosen for meget. Og der er en kameraramme, så der er en krans om linsen, og selve linsen, tænker jeg, det hedder det vel. Så der er en rem, og så der er nogle striber, som er dem, vi skal have lavet i grå. Så jeg tager lige et stykke gråt, og så skærer vi herinde på midten, hvor jeg fik striberne. Vi kan også gøre sådan der. Vi tager lige det hele. Så finder vi lige ud af, hvad vi skal bruge af det. Sådan. Så ser jeg lidt ben, der skal limes på der. Så har vi nogle striber, hvor vi tager den ene og sætter i toppen af kameraet. Skal lige ned, hvor den hører til. Vi skal kunne se vores trykknap her. Sådan. Og den anden, den sætter vi i bunden. Så kan man jo gemme de dele, man får i overskud, fordi et kamera kan jo også være sølvfarvet, eller gråt, eller alle de farver, vi synes, i vores eget fantasiland. Så lad være med at smide noget ud, hvis I tænker, at det kan jeg bruge en anden gang. Man kan også gemme for mange ting, så det er også okay at smide det ud, og så bare skære noget nyt næste gang. Sådan. Jeg har fået lidt lim i midten, og derfor så tager jeg mit glue eraser. Og lige visker herinde, hvor limen er, så får jeg rullet limen på her. Og det laver sådan nogle sorte mærker, man stille og roligt kan pille af. Så var det egentlig meningen, at man kunne sætte en grå krans på her. Jeg kan også sætte en sort krans på, og så kunne jeg faktisk lave den grå ind i midten. Så det kan man jo lige prøve, hvordan man synes. Skal vi tage en grå? Jeg tror, jeg tager en grå med sort, og jeg lader den bare blive i den her grå, jeg har gang i. Og jeg behøvede egentlig ikke at putte den sorte ind i midten, men det gør jeg nu alligevel. Og ellers så kan man også putte bare glossy accent ned i, så man får den der ligesom spejleffekt. Men lige nu er det her kamera, det er lukket, så det har simpelthen lukket for linsen her. Så skal vi have noget stropværk på, og der kan jeg ikke rigtig bruge den her, fordi den hænger jo ikke om halsen på hende. Den skal være et eller andet sted, det her kamera. Men det er ikke ensbetydende med, at jeg ikke kan bruge det, som det er. Hvis jeg nu tager den her dej, og så tænker jeg, at vi skærer lige en sølvsnor. Bare får det noget andet. Sådan her. Så kan vi jo vende sølvsnoren om. Så den vender den der vej. Eller hvis man bare vil have, der skal ligesom være et eller andet, så kan man bruge den. Men officielt, så skal den sidde denne her vej. Men så er det som om, der mangler et eller andet herop. Og det ved jeg måske ikke, om jeg synes er så smart. Nej, nu ved jeg da, hun skal da have den i hånden. Den skal der slet ikke have den der strop på. Så vi tager lige kameraet her. Og så får hun kameraet herover i hånden. Ikke noget, hvilken vej den skal vende. Den skal vende sådan. Sådan der. Så fjerner man lige det her, man ikke skal bruge, og gemmer det, hvis man synes, at det er en god ting at gemme til en anden gang. Denne her hørte til vores bil. Den er her. Så. Så skal vi lige se, om der er andet, vi kan bruge her. Vi skal ikke bruge badehåndklæder og sådan noget. Det tænker jeg ikke,
er nødvendigt. Og det her, det var badesæt. Det skal vi heller ikke. Så var der det her med, at man kunne godt lave en parasol, hvis man synes, at der skulle være en parasol et eller andet sted. Det synes jeg måske ikke. Men til gengæld, så tror jeg, at jeg hopper over i mit brudepar igen. Og så tager vi blomsterne en gang til. Og så skærer vi nogle blomster i noget blomsterfarve af en eller anden art. Se her, der er noget, der er nogen, vi kan bruge her. Så jeg tager lige det her stykke karton. Og så lægger jeg den her ned. Og så skærer jeg lige nogle blomster. Så sætter vi lige lidt blomster hernede i bunden af campingvognen. Og så tænker jeg også, at vi er ved at nå så langt, at vi skal have en konkurrence mere. Og den sidste konkurrence, vi laver i dag, der synes jeg, at vi skal... skal lige finde ud af, om jeg synes, den her farve er god nok. Har jeg noget mere? Sådan en lidt kraftig farve. Der er noget orange her. Vi tager noget orange. Vi skal have en konkurrence. Og den sidste konkurrence, der skal vi have... de er ude at rejse. Og vi ved ikke helt, hvor de er henne. Så nu kunne jeg godt tænke mig, at I viser nogle flag. Så simpelthen skal ind og finde, hvad der nu findes af flag for de forskellige lande. Det kunne være, at man har et eller andet favoritflag. Jeg skal bare se, om jeg kan finde det. Og man kan jo gøre præcis, hvad det er for et flag. Nu ved jeg slet ikke, hvad det er, jeg klikker på. Jeg klikker på alle mulige forskellige her. Så hvis I nu sætter nogle flag op, enten er der tanker i jeres flag, eller også så er det bare helt tilfældigt, hvad for nogle flag I vælger, at der skal puttes på. Så skærer jeg lige lidt blomster imens, at I byder ind med flag. Så tager vi den sidste konkurrence for i dag. Og jeg tænker også, det passer meget godt tidsmæssigt. Sådan der. Yes, super Karen. Så putter jeg lige lidt blomster herovre ved siden af campingvognen. Der putter vi lige sådan lidt forskellige blomster her. Sådan der. Ej, hvor er I gode. Super. Der er også en blomst her. Blomst her. Og så sætter vi lige en der. De må godt sidde lidt oven i hinanden. Flag, flag, flag. Super godt. Så nu har vi lidt... Den der var sådan lidt sjov, men jeg tror, den bliver for meget. Nu har vi lidt blomster her. Og så tænker jeg, at de her blomster, de skal jo have den der ligesom midte i. Og der har jeg nogle flere af de her... Pink Fresh, så vi skal lige se, om vi har noget, der passer. Og så kan I blomstre det ud af. Se, jeg har noget sort her. Jeg har også noget grønt. Nej, det skal det ikke være. Eller så skal de bare være hvide, måske. Jeg finder lige nogle hvide, jeg kan putte i midten. Det er jeg helt sikker på. Jeg har et eller andet hvidt. Og gerne noget i forskellige størrelser. Har jeg noget der? Her. Sådan. Det blev noget simple and basic. Og så tager jeg simpelthen nogle af de her og putter ned i blomsterne. Og der skal jeg altså bruge en pincet. Og jeg kan ikke finde min rigtige pincet. Den er smuttet. Den er der. Sådan. Så vi tager lige lidt af de her hvide, imens at I lige får sidste chance. Og den skal ikke sidde der. Den ville ikke med alligevel. Og så finder jeg en vinder, når jeg er færdig med at lave de her blomster. Og konkurrencen skal have flag. Upsalupsa. Ikke sidde fast på mit bord. Og vi skal lige have to mere på, så er jeg ved at være der. Det var dog helt vildt, så man slet ikke kan få det her til at spille i dag.
Så må vi finde hjælpeværktøjer, som hedder en nål. Sådan. Så skal vi have sat det på basen. Er der stadigvæk nogen, der sætter flag på, eller er vi blevet så affolket, at der ikke er så mange? Ej, der er lidt flag nu, kan jeg se. Det jeg så lige skal, det er, at jeg også vil klippe af her. Så jeg vender lige mit basiskort, og så tager jeg en saks, og så klipper jeg på det, der strider ud. Sådan. Og der er også lige... Ej, det behøver jeg ikke lige her. Sådan. Og så skærer jeg det på mit basiskort, og når jeg har sat den derpå, så tænker jeg, at vi finder vinderen. Så finder jeg simpelthen en vinder. Den her rører lige på, og jeg sætter den bare flat. Og så er egentlig én ting tilbage, jeg ville gøre på det her kort. Og det var egentlig, at jeg ville have en tekst på, men nu er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvor den skal være henne. For jeg havde faktisk fundet den her lille bitte tillykketekst. Men jeg kan jo godt prøve at... Ved du hvad, jeg behøver ikke at skære en. Der ligger en hernede i sort og i hvid. Jeg tager lige den i hvid, hvis den er hvid på bagsiden. Ups. Ja, det må gerne gå lidt ud over, men det må helst ikke gå for meget ud over rammen. Og derfor så valgte jeg at klippe det af. Tager lige den sorte også. Skal lige se, om vi skal have det her tillykke-tekst på. Det er jo ikke dem, der ønskes tillykke til, men hvis man giver det til nogen, hvor man synes, den her campingvogn er super sød, så er det jo rigtig fint, at der... Det skal der stå herovre på en campingvogn. Den hedder jo typisk et eller andet mærke. Så det sætter vi her. Mærket på den her campingvogn, det hedder tillykke. Det hedder ikke hobby. Det kunne også hedde hurra, faktisk. Men nu bliver det tillykke, fordi det var den, jeg havde fundet. Og så finder jeg en vinder her bagefter. Af med det overskydende lim. På med vores tillykkemærke på vores campingvogn. Sådan. Og så tænker jeg, at jeg vil hoppe ned og finde en vinder her. Jeg skal lige rykke lidt, så vi kan komme ned til bordpladen og fjerne noget af alt det her gris. Nu kan man jo så rigtig se, når jeg har en sort bordplade, hvor meget sådan små fnider, der kommer til at ligge sådan. Vi kigger lige, og jeg finder nu en vinder her. Ah, der var også godt, der havde skrevet. Jeppe. Godt så. Det bliver 125 kroner, ligesom før. Fordi I har holdt ud, og den heldige blev... Bliv. Det er Sørme. Mie. Sode. Undskyld, du fik et ø i. Nielsen. Mie Sode Nielsen. Tillykke, Mie. Og dejligt, at I har kigget med, uanset om I har vundet eller ej. Så er det altid fantastisk, at I gider at kigge med. Og Mie, du skal også sende en mail til info@lunahobby.dk. Og så skal du fortælle Karsten, at du har vundet i dag, den 14.9. 125 kroner. Og om du vil handle fysisk i butikken, eller at du vil have et gavekort, som du kan bruge til webshoppen. Og jeg skal nok skrive til ham også, enten her i aften eller i morgen tidlig. Det hedder det ikke, det hedder i morgen eftermiddag. Nu skal vi lige have den her op, så vi kan kigge på den. Og jeg skal lige have den ind i billedet. Det var for meget ind i billedet, så tager vi den lidt ned igen. Sådan. Den er da blevet super, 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 super fin.
og så rasleøjne, der kan vende i alle mulige retninger, når jeg nu tipper kortet lidt, så kigger hun nedad. Oh. Der var noget, der ikke hørte til. Åh, det kan jeg se, det ligger op i, det lå heroppe. Så nu kigger hun ud til siden. Hun kan også kigge opad. Sådan. Jeg synes simpelthen, det er så fint med de der øjne, at man kan få dem derhen, hvor man gerne vil have dem. Og det er det, der er super sjovt, hvis det er børn, der får de her kort, at øjnene de bevæger sig. Og det er derfor, jeg synes, at man skal have nogle af de her øjne. Skal lige tage lidt lim væk her ved næsen. Hvis man laver børnekort, så er det simpelthen en lykke at få sådan et kort, der kan et eller andet som det her. Så det synes jeg er fint, og det er bare et ganske almindeligt kort, jeg har lagt ned. Ikke noget hulum hej her. Så de er blevet gift, og de er nu taget på camping. Hvor vi brugte campingvognen, og igen mus og lidt andet. Den her hed 1531. Så brugte jeg kameraet, bikinien. Den er fra 1483. Blomsterne, vi bruger, de var fra bryllupssættet 1491. Hvad det er for et viskelæder, det hedder Glue Erasure. Og jeg skal lige prøve at se, fordi jeg har sådan en... De bare ser her. Jeg gemmer nemlig de her ting, og så tager jeg den lige frem igen. Det er et viskelæder, der er lavet af lim. Så jeg skulle lige rette et stykke papir, inden jeg kørte det over. Det er faktisk lavet af lim. Og i det, at man visker på lim, der er tørt, det må ikke være vådt. Det skal være let tørt eller tørt tørt. Så kan man som regel få det væk. Nogle gange vil der være et lille skjold. Og det kommer også lidt an på kartongen, for man kan også viske kartongen med. Men det bruger man. Og så kommer der sådan nogle sorte nullermænd på her. Dem kan man pille af, når de bliver lidt store, fordi det er faktisk det, som jeg har pillet af på et projekt. Det sidder nu her på mine fingre. Og det kan man tage, når de er i lidt større stykker. Det hedder Glue Erasure. Og det er et Nelly Snellen, det jeg har. Det er den her, og jeg ved, Carsten, han har det. Glue Erasure. Nelly Snellen. Det hedder GLUER001. Hvis der er nogen, der vil søge med nummeret. Og den anden her, jeg brugte, denne her pick-up tool, det er faktisk denne her, som også er en Nelly Snellen. Den hedder PUT 002. Hvis man er til den, den er jeg altså også helt vildt glad for. Og så har jeg jo lidt med det der Nelly Snellen, har I jo nok opdaget. Så sidste gang, så købte jeg, skal jeg lige se, jeg kan ikke huske, om den var lilla eller lyserød, men jeg købte den her saks hos Carsten, som er en super fin, fin saks til at klippe små spidse ting, og den klipper super godt helt herude i spidsen. Og så har den den her beskyttelseshæt på. Og prisen var 49. Jeg kan ikke huske prisen på de andre ting, men det er ikke super dyrt, det der Nelly Snellen. Så det vil jeg klart anbefale, at man investerer i, hvis man ikke har det rigtig gode hjælpeværktøjer lige præcis. Men jeg tænker, at det var alt for nu. Hvis man vil se den her, så er det live fra sidste torsdag. Nu kommer der til at gå 14 dage, inden jeg går live igen. Om jeg om 14 dage kommer til at bruge sygesengen, eller der kommer til at gå lidt længere tid, det ved jeg ikke helt endnu. Det må tiden lige vise. Men ellers så bliver det et af de næste projekter, vi skal lege med. Altså skal musemor i seng, og hun skal have alle sine 10 børn på besøg, eller hvad det var, vi blev enige om. Så det bliver en sjov ting.
Så tusind tak for nu. Og der kommer noget film på YouTube, både hos Luna Hobby, når jeg får det til at virke igen, og på min egen kanal, som er den, der hedder Susannes, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Så tak for nu, og tak for, at I kiggede med. Der er det var 10 børn, så må vi se, om vi kan få dem i spil. Det tænker jeg over, så godt være, at kortet skal op i den her størrelse igen, men vi må prøve. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Og like, lav nogle projekter med de her mus og del dem herinde i kundegruppen. Det ville være fantastisk. Og så ses vi igen. Hvis der er nogen, der vil hilse på mig ude i den virkelige verden, så skal jeg til Lisbeths Krabtræf. Så der kan man i hvert fald hilse på mig, hvis man kommer der. Men vi ses om cirka 14 dages tid. Med mindre man kigger med over på Susannes kanalen, der går jeg live igen tirsdag aften. Hej hej!